navn er Michelle Lykkeborg. Jeg går på HTX Trading i Randers, og i faget idéhistorie er jeg blevet stillet opgaven at skulle beskrive 5 skulpturer, som vi har taget billeder af fra Antikmuseet i Aarhus. Jeg skal beskrive, hvorvidt om de er fra de 3 perioder, 650 til 480 år før Kristus, hvor det var de arkaiske skulpturer, der var i fokus, om det var 480 til 336 før Kristus, hvor det var de klassiske skulpturer, eller om det til sidst var 336 til 50 år før Kristus, hvor man snakkede om det hellenistiske skulpturer. Det første billede, jeg simpelthen har valgt at tage med, er den første skulptur, en af de mere kendte skulpturer. Det er af en sportsmand. Vi ser tydeligvis, hvordan han lægger vægten over på det ene ben, der er noget kontrapost, hvilket skaber noget diagonaler op til skulder og hoftepartiet. Det der er noget, der var typisk inden for de klassiske skulpturer. Desuden har vi et ansigt, som jeg kan se her, der virker meget udtryksløs. Desuden har vi meget kort hår, hvilket er typisk også inden for den klassiske skulptur. Vi kan se, at der er nogle meget enkle muskelmarkeringer lidt rundt omkring på kroppen. Og det er også typisk inden for den klassiske, men også inden for den arkaiske skulptur. Skulpturen illustrerer desuden også generelt bare en nøgen mand, hvilket er typisk inden for alle 3 tidsperioder, arkaisk, klassisk og hellenistisk. Udtrykket det her med at være smuk, det kommer også meget til udtryk i det, vi har en meget smuk mand med muskler og kropsmæssigt og generelt bare det hele. Desuden i det, at han er god til sport, illustrerer også det her med, at han er en god mand, i det, at man dengang så det at være god til sport, hængende sammen med at være et godt menneske. Det er typisk inden for den klassiske skulptur. Desuden vil jeg også personligt mene, at skulpturen er et udtryk for ideal naturalismen, da den ligesom skal forestille at gengive et menneske af kød og blod, men at kunstneren bag værket har tydeligvis ikke stræbet efter at gengive et bestemt menneske. Det kan man se ved de meget minimalistiske udtryk, der er givet skulpturen i form af kropsmarkeringer, som vi ser her, og enkelte ansigtsudtryk. Både men følelsesmæssigt, der er ikke nogen følelser, men også ligesom det her, som jeg snakker om karaktermæssigt, der er ikke stræbet efter, at det skulle ligne et bestemt individ. Det er da meget typisk den klassiske skulptur. Videre til det andet billede, jeg har af en anden skulptur. Vi ser tydeligt her med det samme, hvordan der også bliver lagt vægt over på det ene ben, som vi ser her. Det her med kontrapost. Desuden har vi også, figuren har noget kort hår, som vi ser heroppe i toppen. Der er nogle enkelte markeringer, vi kan se under, hvad der skal forestille at være noget tøj. Det her militære tøj, som vi tydeligvis kan se. Desuden har vi også det her med tøjet, der er tæt på kroppen. Det er meget typisk den klassiske skulptur. Og derudover har vi også lidt i modsætning noget mere detaljeret tøj, som vi har på skreven her. Med hensyn til påklædning har vi jo de 3 perioder, vi arbejder med, er illustreret med, at mænd som oftest er nøgne. I det her tilfælde har vi en skulptur, hvor der er iført noget tøj, som til og med er ret detaljeret nogle steder. Det tænker jeg kan være et tegn på, at personen, skulpturen skal forestille, har en anden form for magt i samfundet og er betydning og muligvis også har noget rigdom bag sig. Det ses også på trods af det neutrale ansigt, så er der faktisk også meget forsigtigt nogle ansigtsformer som kindben, man kan ane. Så har vi det her med, at skulpturen faktisk på samme tid udtrykker flere ting. Vi har styrke i form af sine uniformlignende klæder, men også i form af sit kropssprog, som er meget lederlignende. Det ligner, at han er enten i gang med at kommandere eller vejlede. Så har vi det her med sundhed i form af sin muskuløse kropsbygning, som vi netop kan se igennem klæderne. Disse 2 ting er typisk det arkaiske skulptur. Desuden har skulpturen også tydeligt en meget smuk mand at gøre. Vi har nogle meget til tider detaljerede detaljer på skulpturen, og dog ikke alligevel, men det er i hvert fald typisk den klassiske skulptur. Desuden, hvis vi kigger også det her på skulpturens kropsholdning, kan man også få en fornemmelse af noget stolthed. Også med tanke på, at figuren bærer uniform, giver det god mening. Det kan bære præg af noget hellenistisk skulptur. Videre til det næste skulptur, som jeg har, kan vi se lige her.
Med denne skulptur har vi det samme som ved de tidligere. Vi har, at der bliver lagt noget vægt over på den ene ben, som er typisk arkaiske skulpturer. Desuden har personen her noget frontalitet og noget symmetri i kroppen. Det er også typisk arkaiske skulpturer. Hvis man kigger lidt tættere på, kan man også fornemme, at der er lidt af et smil på skulpturen. Det kan muligvis være det, vi kalder eller kender som arkaiske smil, som er typisk arkaiske skulpturer. Derudover, hvis vi kigger, kan vi se, at skulpturen har noget meget tykt og forholdsvis langt hår. Det kunne være længere, men det der er typisk de arkaiske skulpturer. Desuden har vi også nogle enkelte, ikke så detaljerede som dem vi har haft tidligere, men meget enkelte detaljer om musklerne, som sidder der. Det er også typisk arkaiske skulpturer. Vi har også det her med, at personen er meget nøgen. Personen har noget tøj på, men personen er meget nøgen, hvilket er typisk for arkaisk, klassisk og hellenistiske skulpturer på samme tid. Jeg tænker, at skulpturen kan være et udtryk for ideal naturalismen i det, at den forestiller et menneske af kød og blod igen. Der er et gengivet på en sådan måde, at der er ingen bestemte personlighedstræk, ligesom dukker frem ved skulpturen, men derimod kunne skulpturen forestille, eller være en forestilling om, hvordan mennesket på denne tid burde se ud, og hvad der er sundt og hvad der er smukt. Det er typisk det hellenistiske skulpturer. Desuden viser skulpturen også det her med, det kunne godt være en gengivelse af et hverdagsmotiv, hvor for eksempel personen enten står og iagttager noget stående op, eller tager en pause fra dagligdagen. Det er typisk den hellenistiske skulptur. Så skal vi videre til den fjerde skulptur, jeg har valgt at medtage, som ses her. Vi har igen at gøre med en nøgenmand, hvilket typisk inden for arkaisk, klassisk og hellenistisk skulptur. Desuden kan vi se på skulpturen, at mandens krop godt kan betegnes som at have naturlige muskler, hvilket også er typisk for den klassiske skulptur. Det ser vi her på skulpturen. Man kan også diskutere, hvorvidt om idealet er at være smuk, om det kommer ind over her. Man har nogle enkle og flotte muskelmarkeringer og en generelt meget smuk krop. Men når man tænker over situationen ved skulpturen, hvor der bliver trukket en splint ud af foden, som ses hernede, som er faktisk den situation, kunstneren har prøvet at gengive, så er det næppe det, kunstneren har ment med dette billede, tænker jeg. Men det er stadigvæk det her med klassisk skulptur, hvis det skulle ind over. Desuden udtrykker skulpturen også i den grad både noget dramatik i form af situationen, men også en del smerte, og de her følelser, det er typisk inden for den hellenistiske skulptur, det ses. Hvis man ser bort fra personen hernede, hvilket er gået fra et barn, og med benen ligner det, vi kender som en favn, så kunne man godt se det her som et scenarie, der sagtens kunne ske i en hverdag, så derfor vil jeg også argumentere for, at det kan være et hverdagsmotiv, da det her sagt skulle ske med, at man fik en splint op i foden. Så derfor er der også her noget hellenistisk skulptur indover. Og videre til det sidste billede, som jeg har valgt at medtage, har vi en kvindekrop. Og den her kvindekrop er nøgen, hvilket vi som typisk kun ser inden for den hellenistiske, og i nogle tilfælde dog ikke ofte inden for den klassiske skulptur. Hun har noget frontalitet ud mod os, som ser skulpturen, og desuden også er der noget symmetri, man kan snakke om. Det er typisk inden for den arkaiske skulptur. Hvis man kigger, kan man måske fornemme med god vilje noget arkaisk smil derinde over her. Det er også typisk de arkaiske skulpturer. Desuden kan man også, hvis man kigger her, se nogle muskelmarkeringer. Altså er der noget muskelmarkering markeret, hvilket er typisk inden for de arkaiske skulpturer. Desuden også på trods af, at man måske kan fornemme smilet her, så er der ikke nogen bestemte detaljer ved den her kvinde. Hun er derimod uden særlige udtryk, hvilket er typisk inden for klassiske skulpturer. Der kan på sin vis argumenteres for, at skulpturen udtrykker idealet at være smuk, i form af, at man kan se, at kvinder hun har nogle meget frodige former, at det kunne være et ideal for kvinderne dengang. Det er typisk inden for klassisk skulptur. På samme tidspunkt kan man også snakke om, skulpturen er et udtryk for det her med idealnaturalismen. Det mener jeg, da det som sagt ligner et menneske af kød og blod, men ikke et bestemt menneske, ikke et individuelt menneske med de her specifikke markeringer. Her kunne det for eksempel de frodige former, som kvinden tydeligvis har, være et ideal for, hvordan kvinder måske skulle se ud dengang. Desuden kan jeg på billedet tolke
og komme frem til, at der muligvis kan antydes, hvad jeg mener, noget muligt begær hos kvinden og noget dramatik i form af situationen. Dette, tænker jeg, er noget inden for den hellenistiske skulptur.